Jeg hedder Annette Agerbo, og jeg arbejder som HR-manager på Etepper i Herning. Jeg har taget først en grundlæggende lederuddannelse, og så har jeg taget merkonomfag, som jeg har sammensat til en akademiuddannelse i ledelse. Det startede jo egentlig med en fyreseddel. Jeg kom med i en større fyringsrunde i en bank, som jeg var i dengang krisen krassede rigtigt, eller startede for alvor. Og der tog jeg så grundlæggende lederuddannelse, og havde en rigtig god oplevelse med det. Og blev virkelig bekræftet i, at nogle af de tanker, jeg havde omkring, hvordan man nu skulle udøve ledelse, at det var ikke helt ved siden af. Og så fik jeg jo sådan lidt smag for det, og begyndte at tage første merkonomfag egentlig for sig selv, altså human resource, fordi jeg ligesom havde fundet ud af, at det var nok det der med mennesker, der egentlig interesserede mig mest. Og så er den her jo, altså så er den her uddannelse jo til at komme til. Altså det er en deltidsuddannelse, og det kan sagtens lade sig gøre. Altså jeg er gift og har 4 børn, og har jo arbejdet ved siden af. Så det kan godt lade sig gøre. Jeg havde en forventning om at møde nogle spændende nye mennesker, som kunne give mig noget input. Jeg sad jo ikke i en ledelsesstilling der, så det var sådan også mest nysgerrighed. Og så selvfølgelig efter at have fået en fyreseddel, så bliver man jo også mere opmærksom på at fylde noget på, så man bliver mere værd på arbejdsmarkedet. Og jeg var også ligesom nået dertil, at jeg skulle finde ud af, hvilken retning ville jeg gerne, hvor ville jeg gerne hen. Vi har fået et fantastisk netværk, altså både socialt og fagligt, hvor vi ingen holder sig tilbage for at ringe og spørge, jeg står i den her situation, hvad vil du gøre der? Og det er meget af vores undervisningstid også gået med simpelthen at drøfte hinandens situation. Altså man kunne simpelthen helt gå der og vente på, at nu skulle man afsted igen, fordi jeg kunne godt lige tænke mig at høre, hvad hele gruppen vil sige til den situation. Jeg har jo lavet en rapport om kompetenceudvikling. Jeg har lavet en rapport om at købe et nyt HR-system, og det sidder jeg lige midt i nu her. Så det er jo alt sammen rapporter, som jeg nu hiver frem af skuffen, som nu skal jo, nu bliver de til virkelighed, ikke også? Det er jo super fedt. Altså netværket er helt klart det største, jeg har fået med derfra, men så vil jeg da også sige, at min nuværende stilling, fordi det er da ikke et sekund i tvivl om, at havde jeg ikke taget den uddannelse, så havde jeg ikke siddet her. Altså så har jeg jo så siddet i en anden stilling her, som også var fin, men det har da bragt mig det skridt videre.